Hvad er det for en? Er det her en voksentand? Det her. Den der? Ja. Nej. Er det her ikke en voksentand? Nej. Der er de der hakker på. Eller jo, det er det en voksentand. Det der er en voksentand. Så det her, det er ikke noget voksentand. Nej. Det er noget rokker. Hvad? Jeg skal nok være præcis. Rokker ikke Er det særlig. den der? Ja. Den rokker ikke særlig meget. Det må godt gå lidt tid, inden du taber nogle flere tænder. Og det er min 9. tand, jeg taber. Ja, så du skal gå lidt tid, ikke også? Kunne du mærke den rokket? Det er en voksentand. Nej, den her. Den du lige mærke. Så prøv lige at lade mig med. Er det den der? Det er den synes jeg var. Jeg synes den der, den der synes jeg faktisk rocker lidt. Den er ikke den, der er voksentanden, den der ikke står op. Det synes jeg er så fantastisk første skridt. Genialt forvaltet. Jeg synes, det der Den. er meget overraskende. Du må ikke rocke inden, vel? Nej, han går ikke i den. Har du slået den? Siger du? Jeg tror faktisk, for at være helt seriøs, at man kan lave nogle vanvittige ting med det, den præsenterede mig for her. Og derfor er jeg nødt til at give dig en stol. Og derfor skal vi have et skift. Jeg har lidt sådan noget. Men jeg skal... Jeg ved ikke, hvad jeg laver. Nu skal vi lige gøre det færdigt. For mig handler det her om Ej, stop nu! at få en eller anden form for intuitiv fornemmelse af noget, der kan blive til noget. Ja. Og det er det, der er med dig. Du har da Og godt jeg lide. to, der sidder i stolen, Sara og Lærke, der har jeg det mest sådan. Jeg tror, jeg har tabt min tand i håndvasken. Hallo? Hvad er der sket? Jeg skylden. Jeg var inde og så noget i fjernsynet. Og så var det, jeg gik ud for at skylle min mund, fordi jeg troede, den blødte, fordi det smagte som om blod i min mund. Og jeg gik ud og skyllede den, så spillede jeg ud, så tror jeg, at min tand røg ud. Hvor er den henne nu? Kunne du høre noget? Lidt, tror jeg. Jeg må lige se højt. Den er der stadig lidt. Er den der stadig? Ja, jeg vil ellers gerne have fået den ud. Hvad kan vi gøre? Det ved jeg ikke. Måske bare vente til den rykker endnu mere. Hvordan får vi den ud så? Venter. Er du sikker på, at den ikke er nede i håndvasken? Jeg er sikker, for den er stadig i min mund. Kan du mærke den på tungen? Hvordan mærkes det? Og den rokker, og jeg kan ikke helt lide at rokke i den. Meget ulækkert. Jeg tror ikke bare, at du skal tage kluden, og så skal du bare hive til. Prøv. Nej, Hvorfor ikke? jeg har ikke lyst. Hvorfor har du ikke lyst? Jeg er lidt bange, men jeg er ikke helt en bange duks. Nej, det kan du da godt. Nej, Jo. jeg har ikke lyst i Vil du dag. prøve? Nej. Bare vride rundt, og så bare... Nej, Okay. jeg har ikke lyst. Okay, det prøver jeg. Jeg kan simpelthen ikke få noget, man bløder. Bløder den? Prøv sidste gang. Jeg kan ikke få den ud. Skal vi vente? Ja. Men tandfien bliver skuffet. Hvad? Tandfien bliver jo skuffet. Jeg vil gerne vente en uge eller 2. Indtil den falder ud sådan. Ja. Okay. Så jeg kan mærke, at den rokker Det. rigtig meget. Okay. Går du ikke lige vaske den rent så? Jo. Okay. Jeg skal først lige have det papir. Og så har jeg svingbåd, så jeg kan sikkert ske. Så starter vi med at lige at tage alt blodet væk.
Hold da. Så tørrer vi det. Og så en pistren igen. Pistring. Sådan. Så. Hej mormor. Har du det godt? Kan du huske, jeg fortalte dig, at jeg gerne ville have min rocketan ud i dag? Det lykkedes mig ikke. Jeg prøvede, men det lykkedes aldrig. Jeg ville også virkelig gerne have den ud på din fødselsdag. Måske kan den få den ud næste år, eller lidt tidligere. Vi ses, mamma.